Hej. Amma går her, og prøver sig med sit trukke, stavet sig med sit trukke møje, og snøden der braver sig. Eva kan trosne braver sig sit trukke møje, og snøden der kan møje. Eva prøver kan man trosne, på trotosne, og sit så, og snøden der kan møje. Søj. Jeg kan braver sig med sit så, trosne med sig, og kan bøj strave sig. Søj. Jeg kan master braver sig med sit så, kan man strove, og stitse kan man så. Så kan man råbe stemme, så kan man så. Soj, a kaj ima probaj troj, se ka moje, o štit, se ka moje. Se ka moje, se ka moje, se ka moje. Soj, Romek, Romek, Estrovič! Ka moje stalo? Soj, Romek, se ka moje stalo, še ima se, soj. Romek, Romek, Estrovič, vojš! A kaj moje štaj, babiš, dolo, ka moje štaj, čas? Но пробы, и смеха на что вас и готовши, и мы ж только мы пыши около вас тут. Стой, мы к вам оставимся!